Hvem har nu stillet det træ der? Det var da meget ubelejligt for mit slag. Men det giver os jo chancen for at kigge lidt på sådan en her i dagens tip. Og for at skåne de hvide bukser, så bliver det lige med trøjen ned på jorden her. Og til den her type slag, når vi er nede på knæ, så kunne man finde sig et jern, holde helt ned i bunden af det. Og så skal vi ind og arbejde rigtig fladt rundt. Det plan, som skaftet kommer til at stå i, det skal vi gerne have svinget til at køre rundt på. Så lad os se, hvad der vil ske. En vigtig del af det her, det er lige at få lavet sin forberedelse. Og få en god fornemmelse af, hvor vi får træf henne. Så er den tilbage i spil. Jeg håber, det her tip det vil hjælpe dig, hvis du kommer i den her situation. God fornøjelse.